Damsgaard. I har lige vundet over Arsenal, er kæmpestort. Hvordan har du det? Jamen altså, jeg har det fantastisk. Det er selvfølgelig heldigt, at vi scorer 7 mål, men det må vi tage med videre. Fantastisk, vi også nu ligger nummer 1 i Premier League, og vi ligger også til at vinde Champions League og FA-cupen og Carling Cupen. Ja, I ligger jo til at vinde det 4-dobbelt. Altså, det er jo aldrig noget, der sker i Liverpools historie. Og du er simpelthen topscorer med 33 mål i 21 kampe. Hvordan har du det? Jamen, jeg tænker ikke så meget på mig selv, jeg tænker mere på holdet, og det er selvfølgelig vigtigt, at vi arbejder godt sammen, og jeg synes, vi har et stærkt hold. Det er det, der gør, at vi nu ligger til at vinde det hele igen. Ja, fordi I har jo vundet det mange gange før Champions League, især Champions League og Premier League. Det er jo mange år siden sidst, I har vundet. Omkring 11 år siden sidst, I har vundet Premier League. Hvordan har det følelse ved at løfte trofæet på hjemmebane? Jo, men altså, jeg har jo tidligere spillet på Barcelona og Brøndby, og vi har jo løftet trofæer hele tiden. Så fremad er det ikke for mig, men det synes jeg er hyggeligt. Det er fint. Du som viser, håber lidt på, at Jared han bliver skadet? Ej, han er min bedste ven. Der er ikke så meget der. Tak for det. Det var sødt.